Til at starte med, så vil dårligdommerne gerne have lov til at sige, at vi ikke personligt kunne lave noget, der var bedre end de titler, vi snakker om. Det er pissesvært at lave kunst, og alle film er jo i grunden kunst. De film, vi snakker om i den her podcast, er bare virkelig, virkelig, virkelig dårlig kunst. Dårligdommerne. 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 Oh, Mr. Tambourine Man, play a song for me. Det var ikke den rigtige melodi på noget tidspunkt. Hvad for noget? Var det ikke det? Nej. Hvordan lyder den så? Jeg tænker, hey, Mr. Tambourine. Nå, så skal du ikke sige til mig, at melodien ikke er rigtig, for melodien var rigtig, men nej, teksten var forkert. Nej, melodien var heller ikke. Du sagde, Mr. Tambourine. Nej, og så ramte du den rigtige melodi. Oh, Mr. Tambourine Man, play a song for me. Det var da korrekt. Det bliver ikke meget bedre, det der. Nej, det var faktisk spot on. Tak. Endelig. Jeg vil gerne have lov til at trække det hele tilbage. Og sige, du var simpelthen så engelig skønt. Er vi klar? Vi er klar. Og hvis der er nogen, der har lyst til at sætte uden bukser. Det sagde du også sidst. Men der er ikke nogen, der har lyst til at sætte uden bukser. Men jeg fornemmer sideburns. Er du 60-40? Altså, jeg har allerede taget mine bukser af. Jeg ved ikke, var det for tidligt? Altså, jeg har jo forvejen shorts på. Ej, stop nu. Nej, nu gør vi det sgu, drenge. Nu sender vi uden den buks. Jo, nu sender vi uden den fucking buks. Jakob sender nu uden bukser. Kan man se det? Ej, nej, så hiver jeg op i blusen. Det er ikke det samme. Prøv at høre, ja, du optager nu. Ja, inden vi går rigtig i gang, så vil jeg bare gerne lige have lov til at sige, at Dårligdommerne er nomineret til en Radio Prix. Prix Radio for årets podcast. Ja. Vi er op imod One Direction podcast. Og Sincere af Radio 24-7, som vi nok taber til. Men ikke desto mindre, så er vi rigtig stolte af det. Og jeg vil bare sige, dreng, hvis jeg... det er fandme mærkeligt at krydse ben uden bukser på. Få lige de bukser på. Jeg vil bare lige sige, at da vi sad til en troldspejlet julefrokost på en drinksbar for Ruby. Ruby, hvis vi lige skal lave et lille plug. Yep. For over et års tid siden, og var ret fulde. Mm-hmm. Og der kendte vi ikke dig så godt, Christoffer. Ja, det er rigtigt. Jeg var meget ny. Er det rigtigt? Er det... Det må være du, halvandet. Var du ny for et år siden? Halvandet år siden. Han var ikke helt ny. Nej, men ret ny. Forholdsvis ny. Og Troels og jeg var begyndt at høre How Did This Get Made? Ja. Og vi snakkede om, at vi burde lave noget på dansk. Ja. Og så sagde du, ja, men hvorfor så ikke danske film? Og Troels og jeg, vi kiggede på dig. Du er sgu da idiot, mand. Så er der ikke nogen, der gider at høre noget danske film. Film, who cares? Men prøv at høre, altså min tese var, at alle kan gå ind og finde et afsnit af en eller anden podcast, hvor de river Mortal Kombat fra hinanden. Eller, altså der er blevet sagt meget om mange amerikanske dårlige film. Der er bare ikke så mange, der har taget de danske film og revet dem rundt. Nej, det er også rigtigt. Så det var ligesom, det var starten på det hele. Og noget andet, som jeg er meget stolt af, alle kære lyttere, som vi jo også nogle gange kalder juryen, tusind tak for over 100 anmeldelser på iTunes nu. Vi har rundet 100. Det er fandme vanvittigt. Og 100 af dem er 5 ud af 5 stjerner. Der er 102 anmeldelser i alt, og 100 af dem er 5 ud af 5. Det er simpelthen fantastisk. Jeg står med tak min hoved i hånden til alle jer, der sidder og lytter med. Vi er ubeskriveligt taknemmelige. Altså, fordi uden jer, så vil der jo ikke rigtig være noget dårligdommerne. Nej. Så men, det er vi fandme glade for. Nu tak. Tager vi juryens pik ud af munden. Ja. Eller vagine, fordi vi skal ikke være sexistiske. Nej. Og tør skrevsavlet af. Nej, for ikke godt stop. Så siger jeg... Og så siger jeg rigtig hjertelig velkommen til Dårligdommerne, afsnit 86, som skal handle... Jeg skrev til dig sidst, du kan godt huske numrene på Han Duo, og dit eneste svar, det var, der har jeg et manuskript. Fucking douchebag. For helvede. Drenge, for mange år siden, i 2009, nej, hvornår er den her fra? 8. Der var jeg i palads med en af mine venner, og så var der en dame, der stoppede, og så sagde, hey, har I lyst til at se en gratis film? Og vi sagde, ja. Så skal I komme til testscreening på den her film, så vi mødte op ude i Cinemax, og det viste sig, at det var Himmerland. Ja. Efterfølgende så får man stukket et ark i hånden, og skal vurdere om på en skala fra 1 til 5, hvor dårligt den er. Ja. Og jeg vil gerne indrømme, at jeg var en kujon, og jeg gav den i total. Ej, og den skulle have haft en ener. Hvad har du dog lavet? Da jeg genser den nu, den skulle fucking have haft en ener. Kan du gå ind på dit værelse? Hvad har du lavet? Puh! Jeg tror, at instruktøren og forfatteren og hovedrollen bag James Barkley, han sad 2 rækker bag mig. Oh. For der sad en mand, der lignede ham i en hættetrøje. Mm. Du siger, at Jared Leto Light sad 2 rækker bagved dig. Du skal ikke nævne verdens smukkeste mand i forbindelse med ham igen. Du siger, at Sidney Lee sad 2 rækker. nej, prøv at, det kan vi allerede godt sige med det samme. Den hovedrolle, som også er instruktøren og ham, der har skrevet filmen, er ikke superkøn.
Men... Altså, eller forstå mig ret. Han ligner lidt Vincent Vega fra Pulp Fiction. Der kommer vi måske nok til ja. På. Ja, ja, han har lidt samme hår. Ikke super lækker. Nej. Hvis Vincent Vega havde knaldet med Jared Leto, den vil jeg gerne give jer. Der kan vi godt mødes. Men han startede sin karriere, så vidt jeg, som jeg har forstået, i Toronto, mener jeg. Ja. Han var ishockeyspiller. Yep. Professionelt står der på hans... Derfor de spiller fucking ishockey. Hele det er tiden. Hvor er det irriterende. Jeg tænker, der er sgu da ikke nogen danskere, der går til fucking ishockey. Nobody cares. Mm. Og han var professionel golfspiller, men sagde nej til en professionel karriere for at rejse til Europa og lave film. Og så ender han i Danmark. Så ender han i Himmerland, i Nordjylland, eller ja, op i Jylland. Har I tjekket hans blog, hvad han har projekter lige nu? Nej. Ja, det har jeg ikke. Hvad? Han har et projekt nu, der hedder Livsforkortende Ekspert. Også kendt som Life Shortening Expert, mener jeg. Som er en tv-serie, han gerne vil lave om en lejemorder. Og han har lige nu, der skriver han, at han har taget til L.A., og flyttet ind hos sin gode ven, Nikolaj Coster-Waldau, og har skrevet manus. Nej! Og der er det, jeg bliver nødt til at sige. Så Jamie Lannister, uanset hvad du laver i den serie, om du skubber børn ud af vinduer, om du knaller med din søster, det er mindre slemt end den her film. Det, altså, det her, det slår alt. Jeg er overrasket over, at han stadig er i gang. Jeg troede, han var stoppet. Ham, James Barkley der. Ja, James Barkley. Jeg var ja. Også sikker på, det var det sidste og første søm i kisten, på en eller anden måde. Mm. Jamen, jeg har ikke hørt nok. Han har lavet en dummy på den her tv-serie. Okay. Hvem spiller hovedrollen? Nikolaj Coster-Waldau sagde nej. Jeg synes, du skal bruge en anden for at se, om du kan arbejde så godt sammen med andre. Underforstået, please fuck ikke. Ja. Ulrik Thomsen? Nej. Spiller hovedrollen. Det er sjovt, fordi jeg sad og tænkte på, at i den her film, der er Ulrik Thomsens rolle jo lidt bare erstattet af Nikolaj Coster-Waldau. De er jo den samme douchebag-type. Ja. Nej. Lidt. Jeg ved ikke, sådan har jeg slet ikke tænkt. Jeg kan lige så godt melde ud. Jeg har ikke fattet en skid. Nej, okay. Så, altså, du ser allerede søvnig ud af starten. Nej, men jeg glæder mig meget til at snakke om den, fordi jeg glæder mig til at finde ud af, hvad den handler om. Jeg kan ikke forstå. Jeg har lige et skud ud til en, som måske ser med, og som måske lytter med. Jeg sad jo på Klovnens Bodega Nørrebro og drak bajer i fredags. Og der var en lytter, en jeg kender, som sagde, hey, jeg har fandme skrevet ind for 100 år siden, hvornår skal I se Himmerland? Han har da skrevet sammen med dig, lille Jacob, og hørt om den der testscreening og sådan noget for lang tid siden. Og så var jeg sådan lidt, ro på og sådan noget. Så han, at vi sad, jeg sms'ede med jer og diskuterede om, hvad skal vi se? Og så han sådan, nu er det kraft, nu skal vi fandme se Himmerland og sådan noget. Og så måtte jeg jo simpelthen bare trække kortet og sige, nu ser vi Himmerland. Så tak til Anders for det. Nu var han så krigerisk, som du lige gengav det. Nej, ikke helt. Det virkede, som om du var tæt på et slagsmål. Nej, lidt, men han var lidt for tørn over, at vi ikke havde taget den endnu, når det var så lang tid siden, han har skrevet til os. Men der er jo mange, der skriver til os, og hvis der er nogen, der lytter med og føler, at de har den samme historie, vi er virkelig ked af det. Vi prøver at nå dem så hurtigt som muligt, alle sammen. Vi har ikke mere tid end at sende et enkelt afsnit hver anden uge, og allerede der er vi også lidt presset, så vi prøver at nå igennem så mange film, vi overhovedet kan, og vi skal nok nå dem alle sammen. Ja. Køen er bare ret lang lige nu. Alt fra den der Adolf Hitler superstar til Pulp Fiction. Der er også mange, der har skrevet ind om Elvis Hansen, en samfundshjælper. Ja, det skal vi snart se. Altså, den er Ask Hasselbald jo helt vildt i varme efter at komme. Nå ja, den er han selv skrevet til at komme igen. Og den kære Jonas Vesterbø, som vi havde inde i forbindelse med ambulancen, han vil elske at komme ind og snakke om Pizza King. Som er også en af mine favorit dårlige danske film. Og så, vi skulle jo sådan set have haft Andreas Nederland med i studiet i dag, men... Ham, som er inde i Quizmonsteret fra Oslo. Ja, lige præcis. Han trak sig igen krukkekortet og sagde, at det kunne han ikke finde ud af. Jeg skal til en prisuddeling af en eller anden art. Det var sådan noget den stil. Og så havde jeg egentlig tænkt mig at invitere Christian Trangbæk, som man kender fra DR Ultra, som blandt andet Svenning Buband. Det er bare en warm-up, Rasmus! men han er desværre, eller glædeligt, lige blevet far. Nå, han er blevet far. Han kunne simpelthen ikke komme. Ej, tillykke til ham. Ja, tillykke til ham. Hvornår er det sket? Nej, undskyld, det snakker vi om på et andet tidspunkt. Ja. Nå, men facts. Skal vi ikke komme i gang med den? Skal vi have nogle facts? Vi kommer i gang med den film. Ja, okay. Lad os komme nogle facts. Himmerland er en halvø i det østlige Nordjylland, syd for Limfjorden, nord for Mariagerfjord. Den største by er Aalborg. Lidt mindre byer, der er Hobro, Aars, Løgstør, Støvring og Nibe. Så har vi lige sat sætningen. Okay, men er Hobro hvad har det at gøre med den her film? Det er så noget af det, vi skal snakke om. Hvorfor hedder den her film Himmerland? Ja, det vil jeg gerne vide nu. Nej, okay. prøv lige at spole tilbage. Spørger du, hvad det her gør med filmen? Hvad har det med at gøre med filmen? Den foregår der.
Det er bare settingen. Det er der, vi er. Det har du ikke forstået. Overhovedet ikke. Vi er i Jylland. Jeg forstår ikke, hvilke tidspunkter på dagen den her film foregår. Jeg forstår ikke, hvor den foregår henne. Jeg forstår ingenting af den her Jylland, film. Okay. Den foregår i Jylland. Lad os bare sige det. Er du med så? Hvorfor er der så ikke? Nej, okay. Ja. Og plus, der er jo ikke nogen, der kan tage byen Hobro seriøst, fordi det er jo den eneste by i Danmark, hvor hoes comes before bros. Am I right, guys? Am I right? Skal vi komme i gang med den her film? Ja, lad os se at komme i gang. You're gonna tell me? Tell you what? Where you've been for the last 3 months, Sean? I was in Italy. What were you doing in Italy? Waiting. For what? The right time to come back. What does that mean? It doesn't mean anything. Jesus, Sean, if you're gonna play games with me... I'm not playing games, Kara. Then tell me what's going on. Why did you just leave? Everything should be over by tonight, okay? Then you can ask all your questions. Why? What happens after tonight, John? Men vi har allerede fået etableret, at der er altså næsten tale om en Vikingsaga, fordi det er en den her gang kanadisk instruktør, der er kommet til Danmark og gerne vil lave film med nogle store danske skuespillere. Det er som om, at hver gang, at der er nogen, der bare er i nærheden af nogle amerikanere eller kanadier, så tror danske skuespillere, at det her det er deres ticket til Hollywood. Yes. Nu kører toget. Nu rammer vi den der big... Altså, man kan selvfølgelig sige, at Nicolai Coster-Waldau, han kom jo med i Game of Thrones på grund af den her film. Så lidt har han fået ud af det. Jeg vil lige... Det var hans showreel, den ja, han sendte. Det. Jeg vil hurtigt sige en ting, at Nicolai Coster-Waldau, jeg skrev lige til at starte med, kæft, hans engelsk er allerede her nærmest flawless. Ja, det er det så ikke. Når man kommer lidt længere ind i filmen, så begynder det at krakelere en lille bit smule, men han snakker. Jeg synes, han snakker utrolig flot engelsk. Men jeg synes, det er enormt distraherende, så godt de snakker engelsk. Fordi det lyder, som om de alle sammen har været til engelsk coach. Undskyld, synes du, at Julie Ølgaard, hun snakker naturligt engelsk? Nej, men hun snakker for godt engelsk. Men jeg synes ikke, det lyder naturligt. Det er jo bare, fordi undskyld, undskyld, synes I, Neil Rønhold snakker naturligt dansk? Nej, prøv at høre. Vi skal i gang med den her film. Men den prøver jeg vil gerne starte ud, fordi den her film, den starter ud med et langsomt... Det er det længste tracking-skud. Så tror jeg ikke, du har set ambulancen. Den starter også med et meget langsomt kranskud. Verdens langsomste skud. Ja. Det tager et minut, venner. Ned forbi, ja. Og det sygeste er, inden for det næste minut, bliver klædet videre til en scene, og så en scene mere. Og det er tre fuldkommen random scener. Og jeg har sådan et, okay, drenge, der sidder og klipper eller laver den her film. Ja. Ease me into it. Fang mig. Synes du ikke, de gør det? Kom. Prøv nu her. Den starter med et billede ud over en mark med sne, og så ligger der et lig. Er du ikke allerede... Nej, James Barkley tror jo, han har lavet en dansk Fargo, og Fargo åbner også med et langt tracking-skud. Men Fargo er kunst. Det her, det er lort, og det eneste, det tracking-skud skal vise os, som det bruger et minut på, det er at vise os en mølle og en død dame. Mm-hmm. En mølle, som for det første... Der er ikke nogen grund til, at der er en mølle. For det andet, han har også set lidt for meget Reservoir Dogs, fordi det er der også rigtig mange visuelle referencer til. Masser. Man kan så spørge sig selv, om det er, om Neil Rønholdt kan gøre det lige så godt som hverken Mikkel Madsen eller Tim Roth. Det kan være en lang diskussion. Ja, det kan være en lang diskussion. Men prøv at høre, de første tre scener, de gør intet for at fange mig i den her film. Ej. Og det er filmens første to minutter, hvor den ligesom lige skal gribe fat i mig og sige, hey... Ja. Kom så. Altså ret hurtigt fra, at vi ser det her lige ude på den her mark, der er vi inde på en bar, som er en af de mindst overbevisende barscener, jeg nogensinde har set. Hvad mener du? Er det fordi, at DJ'en har læder Vester Hestdal? Hvorfor står der en rocker og DJ'er? Det næste er også bare, at alle, der er på baren, alle, der ligesom sidder og får sig en øl i baggrunden, er skingerne statister her i baggrunden. Hvilken bar har en DJ, venner? Hvilken bar har en DJ, der også har rygmærker? Ej, jeg tror, hvis du tager på Vesterbro, der var jeg også i fredags, og drikke cocktails. Men det er jo og ikke der var en DJ over hjørnet, som så meget træt ud. Det her, nej, det er det ikke. Fucking Himmerland. Det er en tavlig beværtning. Ja. Og i øvrigt, hvorfor... Jeg ved godt, det måske er lidt sløvt med singlefyre, der ikke kører traktor ude på landet. Men hvorfor fanden... Nej, jeg vil gerne være fordømmende. Ja, der hvorfor var du lige. Fanden øjeboller hun manden med svenskehåret? Jeg ved det ikke. Der er ikke noget at komme efter. Det er fordi, han er eksotisk. Han snakker et andet sprog. Det kan hun jo ikke se. Det ved hun jo ikke. Det ved jeg. Kvinder ved sådan noget. Det, der fanger mig i den her barscene, det er de credits, der løber over skærmen. Man ser jo, hvem der er med i den her film. Og lad mig lige læse op. Nicolai Coster-Waldau, Julie Ølgaard, Zlatko Buric, Neil Rønholdt og Joachim Knop.
Og jeg føler lidt igen, at jeg personligt får et flashback, fordi har vi ikke allerede set den her film før med de samme mennesker igen? Fuldstændig. Hold da fast, det er nattens engel, og det er, altså, de er der alle sammen. Ja, det er de. Det er helt vildt. Men James Barkley, da Julie Ølgaard går hen til ham med en øl, sjovt nok, så siger han, jeg drikker ikke. Hvorfor fuck sidder du så og nasser på det værtshus varme? Det er ikke en varmestue. Du er grunden til, at værtshuset de bliver nødt til at lukke, fordi du optager plads. Jeg føler lidt, der er en indvandrersnak i gang derovre med dig, eller hvad? En indvandrersnak? Jamen, han er ikke dansker, han sidder bare og prøver at få varme ind. Nej, min pointe er, at værtshuset har ikke råd til, at der er folk, der sidder og nasser på varmen. Ej, jeg og ikke bestiller jeg noget. Tror, han det du i virkeligheden, det gør han det. Ja, han har det du i virkeligheden sidder og siger, det er at Danmark ikke har råd til til kanadier. Nej, men jeg undrede mig også, fordi det er sådan lidt hvad fanden, hvorfor sidder han inde på en bar og drikker en dansk vand? Hvorfor, altså, og det er jo tydeligvis om aftenen, hvor alle folkene er ude for at slå sig lidt til søren. Ja, det kan så diskuteres. Det kommer vi til. Nå, okay. Men folk, der er på baren, er i hvert fald ude at slå lidt til søren. Ikke? Mm. De får så en øl her der, og så kommer hun så ind og siger, hvad, vil du ikke have en bar, jeg giver? Jamen, jeg drikker ikke øl. Og så, man kan ikke være i Danmark nærmest uden at drikke øl. Og så tager han en tår, og så siger han, er det bedre nu? Ja, han er ikke særlig flatterende. Det, jeg synes tit, vi mangler, når vi ser en film, hvor der er to mennesker, der ligesom skal møde hinanden og blive forelsket hinanden, det er, at jeg det føler, det at der kemi. Er... Jamen, vi mangler jamen, kemi. Kemi er en ting, men også bare, at der bliver skrevet nogle replikker til dem, hvor man tænker, okay, jeg kan godt forstå, at hun falder for ham, fordi han er en charmerende bekendtskab. Mm. Eller omvendt. Men han er ikke charmerende. Men der er en have ved det, dreng, som I overser, fordi vi får afsløret senere, at hun har købt og betalt, så vidt jeg husker. Er det ikke True Romance-mentaliteten, der... Okay, hvad for noget? Stop, stop, stop. Er hun købt og betalt? Jamen, er det ikke... What? Nej, hun er da ikke en del af hele den der konspirationsteori. Er hun ikke det? Nej, okay. Det tror jeg ikke. Jeg har tillagt den et ekstra lag, så fordi jeg sad og tænkte, det er ligesom True Romance med Patricia Arquette. Som, altså, og jeg troede faktisk, at det var Nikolaj Coster-Waldau, der havde købt hende til sin gode ven, James Barkley. Det altså, tror jeg ikke. Meget stjæler han fra Tarantinos skriverier, men ikke True Romance. Det tror men jeg. Men er hun så ikke prustig? Nej, hun er der ikke. Hun arbejder i fitnesscenteret. Yeah. Jeg troede også, der er en sammen med Joachim Knop. Men prøv, det kan vi kan ikke hænge os i det. Vi kommer til det. Okay, jeg troede seriøst, hun var prosti, fordi det hun siger men det første siger hun halve også, time hun i filmen. Hun siger, hun er prostitueret. Men hvad får jeg til at tro, hun ikke lever lidt on the side? Jamen, det kan da også godt være, hun gør det. Det er sikkert pænt kedeligt i Himmerland. Altså, hvad fanden? Business is slow. Okay, vores lytter fra Himmerland, sorry. De logger off nu. Beklager. Hvad hedder det? Vi kommer ud til Slatko Buric, han er i en båd, og der går der fuldstændig... Og kan vi lige... Jeg vil gerne lige have noget på det klare her, inden vi går videre. Starter han ikke med at snakke dansk? Til James Barkley? Jo... Starter ikke med at sige, hvad ved du? Det er fanden af foko. Var det Slatko Buric, der var Buric, der lige trådte ind i lokalet? Hallo? Hey, Slatko! Nej, jeg tror, jeg havde dig i 2012. Vi ses. Men prøv at høre, altså... Jeg gad ikke gå tilbage og se scenen, fordi jeg synes, den her film er horribel. Men jeg kan ikke huske, han snakker dansk. Nå, fuck. Men du har garanteret ret. Mit spørgsmål er, hvilken fyr for det offentlige har det der klamme svenskergarn? Og vil man tro på, at der var en fra integrationsmyndighederne, der så sådan ud og lukkede dem ind på sin husbåd? Altså, jeg undrer mig også over, hvorfor han skal have det der... han tager jo jakkesæt på kun i den ene scene, for at komme til at ligne Vincent Vega fra Pulp Fiction. Drengen, I glemmer et vigtigt element af hans scam. Det er også, at han er så dedikeret til sin prank, at han har pistolen nede i mappen. Han tager en helt kuffert med for at have en lille håndpistol. Hvorfor? Den dernede, pistol af den her film kommer fra... Uventet sted. Det gør de. Hvad hedder det? Ligger I mærke til også, hvad han bliver... Altså, hans fulde navn, Slatko Buric's fulde navn i den her film. Jeg kunne simpelthen ikke høre, hvad de sagde. Men det her, det var, hvad de... Nu udtaler det bare, som de siger det. Slipke Deric. Slipke Deric. Men han bliver kaldt Stipe, ikke? Jo, det kan godt være, men det er jo et fjollet navn. Kan jamen, vi blive enige om det? Det er tosset, det er et cirkusnavn, men vi har fundet på. Men det er også fordi, han snakker sådan her. Altså, han er mere Slatko Buric i den her film, end han nogensinde har været før. Altså virkelig... Går han fuld Slatko? Ja, han går fuld Slatko. Det gør Slatko. Han. Også både i sit tøjvalg. Altså, fordi han har jo det der ensæt tøj, med den der lidt brun læder hyrdejakke, han er på, ikke? Men det, og det har han haft på siden taxa. Han har aldrig været i garderobe. Nej, det er der ingen grund til. Men det kan jeg mærke til, det skuespil, han præsterer også, da han får den her pistol stukket op i hovedet. Fordi James Barkley, han tror jo Slatko Buric. Han er der for at skyde ham. Han er der for at skyde ham på den der båd. Det der skuespil er så livløst. Det er sådan, nej, tro på mig, jeg har ikke gjort noget, du må ikke skyde mig. Okay. Tom. Hi. Coming. You must go to America.
It's trouble for me to stay in Denmark. Very much trouble. Get down on your knees. Get down on your knees. All I want is to ask you a question, but I expect an honest answer. Say, I say nothing, you know. You don't have a trouble with me. I say nothing. Altså, det bliver ikke mere flat. Nej. Jeg overdriver ikke engang. Det er sådan skuespillet er indtil videre. Du skal jeg bliver nødt til at sige, mig. Der er noget ved slutningen af den scene, der ikke giver mening. Og det er, at du er ude på en husbåd, og så hører vi to skud. Og vi ved, tak Troels, Foley artist in the making. Og så hører vi to skud, og vi ved godt, at Zlatko Buric ikke dør, fordi hvorfor skal han ellers stå krediteret som et hovednavn, hvis han dør efter en scene? Noget andet er, hvis han så skyder ud i luften, måske, hvorfor skulle han så affyre pistolen inde i husbåden, hvor andre kunne høre det? Kunne han ikke gå ud på en mark, fordi hey, vi er i Himmerland, der er ikke andre mennesker? Men er det ikke bare sådan en... Jeg tænkte det, fordi at man ser senere, at han rent faktisk ikke skyder Zlatko, så tænker jeg, han skyder lige ved siden af ham, fordi han er sur. Det var sådan, hvad jeg tænkte, det var sådan en lidt ala, hvad hedder han, Brad Pitt i Seven, med han skyder ham, og så op i luften. Ja. Gør han ikke det i Seven? Det kan jeg ikke huske. Står han ikke og skyder helt vildt op i luften? Nej. Er det mig, der husker forkert? Nej. I Seven, spoiler, så plukker han ham en gang i hovedet, så går han hen og peger. Og så skyder han ham mange gange. Og så tømmer han magasinet. Ja. Hvad fanden er det for en? Nå, det er Point Break! Point Break. Ja. Som er refereret i Hot Fuzz, ja. Verdens bedste film. Nå, er det rigtigt? Mm. Men hvilket så får mig til at stille et andet spørgsmål. Hvorfor skal han absolut skyde to gange, hvis det er på klodshold? Double tap. Okay. Always double tap. Så han er certificeret legemorder. Ja. Double tap. Han er nærmest livsforkortende ekspert. Okay, James Buckley og Nikolaj Coster-Waldau, de er blevet enige om at skyde Zlatko Buric. Så langt er vi lige nu, ikke? Hvorfor er det egentlig også, at Nikolaj Coster-Waldau, han snuser til pistolen, da han får den tilbage? Der tænkte jeg, okay, det retfærdiggør faktisk, hvorfor han affyrer pistolen. Det er fordi, han er i tvivl, om han rent faktisk har likvideret ham, og man kan lugte på en Walther PPK. Jeg mener, det er en Walther-pistol. Af alle guns, og så tager verdens mest lame gun med ud og dræbe nogen. Det er sgu da for åndssvagt, altså. Hvad hedder det? Men det sjove er, så siger han til James Buckley, you need to lay low. Klip til 3 måneder senere. Jeg ved ikke, om I har set filmen The Gunman med Sean Penn for tidligere i år. Der flytter han til udlandet i 8 år, fordi han er likvideret. Ja. Her der er det sådan noget med, 3 måneder, så dropper politiet sagen i Himmerland. Fuldstændig. Det jeg tænker lige der, da han siger, you need to lay low, ikke? Der spørger han, hvor skal jeg tage hen? Der er nogle billetter til Frankrig. Med det samme, der tænker jeg, Det har den her film simpelthen ikke råd til. Det ved jeg godt på forhånd. Det er ikke budgettet. Det kan jeg lige, lad mig lige. Nej, det lugter ikke af, at vi kommer derned sammen med ham. Det er helt 100% sikker. Og hvad sker der? Klip til 3 måneder efter, han er tilbage til præcis den samme location. Stod der 3 måneder senere? 3 måneder senere. Ja. Nej, der er jeg lige blinket mig ind. Og så kommer der det værste. Du spolede ikke tilbage, Troels. Nej, det kan jeg ikke. Der kommer det værste elektroniske musik. Men nogen, altså, jeg kan bedst beskrive det som en, der lyder som om, at han leger, at han kan fransk, ind over noget sindssygt, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Men prøv at så I, hvem det var, der havde lavet musik til den her film? Ej, er det Peter? Nej, det var Crunchy Frog, pladeselskabet, og så var det Power Solo. Præcis. Ja, de har lavet ekstra sange. Jeg glæder mig så meget til at høre soundtracken i den her film, fordi Power Solo, de laver sgu noget gedin... Rockabilly. Ja, Rockabilly... Psychobilly, er det det virkelig er? Ja, det ved jeg sgu ikke, men i hvert fald sådan noget rigtig shitty quality, men fedt, altså, nej, men på den fede måde, ikke? Shitty Billy. Ja. Shitty Billy. Jeg har aldrig været fan, men jeg kan godt forstå, hvad det er. Nej, jeg kan sgu meget godt lide dem, og de har et afslutningsnummer til som sidst, er shitty, som, hvor jeg bemærkede, det var dem, men det er godt nok dårligt. Det er sindssygt dårligt. Jeg blev så skuffet over det, altså. Jeg Power Solo, hvis I nogensinde lytter til det her, I'm sorry, men det var ikke jeres bedste arbejde. Power Solo har lavet nogle ret fede numre. Ja, det synes jeg. Okay. Tree Girl. Ja, men det fungerer ikke i den her film i hvert fald. Nej, det... Det er 3 måneder senere. Vi ser, som Sideburn siger, at vi er tilbage i Himmerland igen, nøjagtigt samme location. Han sidder i bussen. Jeg har et spørgsmål. Ja. Vi ser en rappen skralle fra den anden verden vade ind i den der bus og tale himmelråbende højt i sin telefon. Ja. Så sætter hun sig ned i bussen, bemærker, der er mange andre, så taler hun bevidst til ham med høretelefoner i. Ja. Det er sygt irriterende. Men ved du hvorfor? Ved du hvorfor, at det er skrevet ind i filmen? Hvorfor? Fordi han tror, James, at han er en fiskal. På det her tidspunkt, der er gået 5 minutter af filmen, og James Buckley har selv skrevet den her film, hvor han selv er hovedrollen. Og inden for de 5 minutter, er der 2 blonde piger, der er kommet hen til ham, og sådan ligesom introducerer sig, og lige sådan prikker lidt til ham. Det skulle da bare... Hey, hvis du skrev en film, vil du sgu da gøre det samme?
Nej, right? Fordi at min selvtillid er så lav, at jeg tror, hun vil kigge på mig, og så gøre sådan en ryng på næsen i frame, men, og så spørge ham bagved. Hvis du har skrevet filmen, vil du have rykket Neil Rønholdt op til den her scene allerede nu, så du kunne få lov til at møde hende? Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men prøv lige at høre, altså, ja, i min film, der vil jeg bare sidde og gogge i bussen. Men det, har du fået bukser på endnu forresten, Jacob? Ja, bare roligt. Træk lige op. Ja. Kan lige spænde billedet. Ja. Undskyld, har du en kuglepen, jeg kan love? Undskyld, har du en kuglepen, jeg kan låne? I don't speak Danish. Oh, I just asked you if you have a pen I can borrow. Oh, thanks. Okay, så er det. Ja? Ja. Okay, godt. Ja, vi ses i morgen. Hey, thank you. So is this your first time in Denmark? No. But hopefully it'll be my last. Prøv at det er det, jeg ikke rigtig forstår, drenge, med det der, man siger, det er 3 måneder efter. Fordi han er jo, så har hun jo lige kommet tilbage fra Frankrig, ikke? Ja. Og så, men så siger hun, har du en pen? Har du en kuglepen? Har du en kuglepen? Mærkelig request at komme med ind i en bus. Ja. Og så siger han, nej, jeg er ikke dansk, siger han så. Jeg kan ikke forstå, hvad det er, du siger. Hun så, spørger, first time here? No, but hopefully my last. Så, jamen, så jeg tænkte der, det er nu, han er på vej til Frankrig. Nej, han har sat sig op i bussen for at komme til Frankrig. Det er fordi, du har misset det der 3 måneder. Ja, skilt, det var, altså, den her film, man skal ikke blinke mange gange i øjnene. Men så, jeg tænker efterfølgende, fed scene, super vigtig. Ja. Hold din kæft. Nej, men jeg har lige noget. Fordi du havde ikke fattet, at det var i Himmerland, at det her foregik. Nej. Men det er det, fordi at da han stiger af bussen, og man ser, hvor den er på vej hen, den er på vej til Skibsted. Og det slår lige op på Google Maps. Det er fandme i Himmerland. Så den er true nok, den her film. Den har sine facts straight. Selvfølgelig er den skudt på location. Straight. Jamen, det ja. Men okay, kan vi ikke lige snakke om den første... nej, ikke den første. Men Koster Waldau scene. Koster Waldau, han ligger i en seng. Han skal til at have et blowies. Jeg er lidt liderlig. Er det hans kone? Ja, det er hans kone i virkeligheden. Det er Nukaka. Er der nogen af jer, der gider at fortælle mig, hvorfor hun kommer direkte ud af badet med et vådt håndklæde rundt omkring sig, og så lægger sig op i sengen og tager dynen over sig med et vådt håndklæde på? Det vil jeg blive rigtig provokeret af, hvis jeg var Nikolaj Kostel. Prøv at høre, søde ven. Kan godt være, at vi snart skal vaske sengetøj og sådan noget, men lige nu, der er du i gang med at gennembløde det hele. Kan vi ikke stoppe det? Og hvis din mand ikke skal lægge mærke til det, er det så ikke dumt at valse op i sengen med helt våd? Jamen, jeg kan... Ja, når hun nu er utro, var det måske meget godt lige at holde sengen. Jeg tror, det er derfor, hun skider på det, for hun har tænkt sig at vaske sengetøjet bagefter. Jamen, det kan godt være, men altså, jeg forstår godt, hvis det er, hun ikke har tænkt sig at vise patter i en film, som, hvor hun tænker, at det her det bliver højst sandsynligt noget lort. Men, det her godt. Ja, så tager jeg sgu ikke det håndklæde af. Jeg tænker bare, altså, så kommer man skrive en anden scene måske. En scene, hvor der ikke lige præcis sker det. Ja. På et tidspunkt, så snakker Nikolaj Koster Waldau, fordi han er meget besat af fjernsyn og Discovery Channel, så siger han til hende på et tidspunkt, hvis du er pyramiderne er bygget af små grønne mænd, mm-hmm. Og så siger hun, der er andet i verden end Discovery. Jeg vil lige sige, jeg tror ikke, Discovery er en kanal, der er sådan en konspirationsteori-kanal, der handler om pyramider. Har de det? Det tror jeg. Seriøst? Jeg troede, det var sådan mere faktuelt. De har mange forskellige programmer. Jeg tror også, har de konspirationsteori-programmer? Ja, det tror jeg. Men seriøst? Prøv at høre, din store sindeflade. Cut them som slack. Ja, kom nu. De har 3 forskellige kanaler. Ja, altså Discovery, det Discovery også Science til. Og Discovery Nature. Fair nok, men jeg vil lige sige, jeg har skrevet Hello Nukaka, og så Blowies. Der bliver jeg lidt liderlig. Vil du så lige have nogle facts, kære Jacob Hinsley? Lille Jacob, vil du have nogle facts om hende? For jeg har været inde lige at kigge på Nukaka fra Grønland. Hun blev i 1990 Grønlands kandidat til skønhedskonkurrencen Miss Universe. Så det er ikke helt mærkeligt, du sidder der ved at tage bukserne af igen. Nej. Hun blev så gift med Nikolaj Koster Waldau i 1998. Miss Universe, seriøst? Miss Universe. Det var jo bare deres bidrag til Miss Universe. Ja. Det var jo ikke fra noget, Grønland. Hun vandt fra Grønland. Det. Hun vandt det. Nej, fra Grønland. Ja. Og hendes far er en fremtrædende politiker deroppe. Congratulations. Så ved I det. Ja. Var der nogen af jer, der bemærkede dobbeltbetydningen i biler-joken? Åh, oh, Jesus What? Christ, du har ikke fanget det, Troels. Sideburns, vil du lige forklare det? Okay, prøv at høre. Hun er sin mand utro med Nikolaj Koster Waldau. De ligger der under dynen. Han siger, at han er sgu lidt et svin, ham manden, men han har en lækker kone og nogle lækre biler. Og så rækker han hånden ud, og så spiser han biler. Altså det slik, der slikket, hedder, der hedder biler. Altså, det svenske slik. Fuck. En shit joke. Ej, hvor er det en dårlig joke. Men prøv at høre, hvorfor da han så skrider fra hende, ikke? Altså, kan vi godt blive enige om, at han vil heller ikke opdages af manden der? Nej, eller? Det ved han da ikke. Hvorfor fanden går han så og smider skrald i garagen? Ja, og hvorfor ligger han og kører rundt i mandens biler? Nå, men det er jo fordi, at
De skal ud og lave et heist. Ja, ja, jo, jo, men det forstår jeg godt, de skal ud og lave et heist. Og han hvorfor er ligger, altså, man kan jo tjekke en bil, op, om den har været ude at køre, mens han har været væk. Ja, han kan jo tjekke, om hans dyre Jaguar har været ude at trille. Er der nogen af jer, der forstår, Nikolaj? Nej, det var ikke Jaguaren, det var noget andet. Den der, det var en Audi. Ja, ja, men så Audien. Lad os sige Audien. Hvad hvis der kommer bare den mindste risse? Så okay, altså... vigtigt. Ja, var der nogen af vigtigt. Var der nogen af jer, der forstår? Nikolaj Coster-Waldau sindslidelse. Det der med, at han begynder at blive farveblind. Jamen, prøv, det er noget, vi også lige begynder, fordi at først begynder han at blive farveblind, og så begynder han at bytte om på ting i historier. Ja, han siger, jeg bliver farveblind og mister hukommelsen på samme dag. Hvad fanden sker der? Jamen, fordi først så laver han sådan en joke om, hvad kan man blive farveblind, når jeg får meget sex? Ja. Jeg forstår ikke joke. Jeg forstår ikke joke. Men jeg tænker, han er ved at få han har fået en hjernetumor. Fordi det er vist nok, sådan noget, man kan... altså, jeg ved godt, jeg begynder at læse lidt meget i de her film nogle gange. Men altså, det er jo, jeg har hørt om folk, der er blevet farveblinde lige pludselig, fordi de har fået en hjernetumor. Og jeg tænker også, han er jo blevet gift med Sean's søster. De bor så lidt over i USA. Jeg tænker så, at den her hjernetumor begynder at udvikle sig op i hjernen på ham. De tager tilbage til Danmark, og så siger søsteren i et flashback meget sent i filmen, okay, stay with me, guys, kom nu. Hun siger til ham meget sent i et flashback til Sean, jamen, da vi kom hjem, så skiftede han fuldstændig personlighed. Hvilket er også er et trade for tumor i hjernen, det er, at man kan få, ens personlighed kan blive en helt anden. Har du fact-checket det her? It's true. Det kan ske, når folk de har hjernetumor. At man kan, ens personlighed kan ændre sig fuldstændig. Jamen, så er det vel det. Er det vel det. Jeg har ikke et bedre bud. Nej, jeg synes, det er den bedste teori, og den er hermed accepteret, og det er det, der sker. Yes, og så er det også et character trait, at de aldrig holder kæft og taler, som om de har en engelsk stemmecoach. Det virker så unaturligt, de ting, han siger. Hvem er dem? Nikolaj Coster-Waldau. Men jeg tror, det, hvor det er mest unaturligt, det er, når man ikke ser dem snakke. Når man er uden for bilen, for eksempel, de sidder inde i en bil. Jeg tror rigtig meget, det her er optaget i studiet bagefter. Nå, men bare det der med, at det er så tydeligt, at det er en kanadier, der har skrevet nogle engelsktalende replikker til danskere. Fordi at der aldrig er en dansker, der vil sige, at this girl I was banging, she was rude. Det vil man ikke sige. Nej. Man vil sige, she was crazy, eller a freak in the bed. Vi forstår ikke rude betydning på den måde. Ja, de har også ned, jeg kan ikke huske præcis, hvad, men i underteksterne, når man så det med danske undertekster, så stod der et eller andet, hun var ubehøvlet, eller sådan noget. Bare, ej, jeg knaldede en dame, hun var virkelig ubehøvlet. Too much sex make a guy go colorblind. I'm sure it happens all the time. I'll stay away from married women. As horny as bunny rabbits. How's France? French. I'll tell you about this French chick I hooked up with once. Man, this girl was rude. Body to die for, but she was rude. You wouldn't believe the twisted shit she made me do to her. I mean, I'm talking seriously demented stuff, like nasty. Koster, han tager elskerindens mands Audi og kører en tur, kører ud og henter Sean. Ja, og så er det pludselig ikke ham, der kører bilen mere. Nej, så sætter Sean sig og kører bilen. Okay, nu skal I høre noget sjovt. Fordi så kører de op af ud af en hovedvej, og de kører lidt for stærkt. Så der står en fotovogn og blitzer. Ja. Så bliver Coster-Waldau helt paranoid, fordi det går jo ikke, at ham der elskerindens mand finder ud af, at Coster-Waldau har knaldet hans kone. Ja, for de ligger jo rundt i hans bil jo. Ja, og så kommer bøden jo hjem til dem. Hvad Coster-Waldau lige har glemt at tage til efterretning, det er, at det er kun føreren af bilen, som bliver blitzet. Hvis der sidder en passager ved siden af, så bliver de... De bliver altid blurry. De bliver bløde ud med en... eller ingen er bløde ud. Der kommer en stor sort firkant henover. Men stadigvæk, der var jo nogle alarmklokker, der ville ringe, hvis en fremmed mand kørte rundt i... Altså i generelt... Men det kunne jo bare være retmæssigt i citationstegn stjålet. Og det, som Coster-Waldau siger, det er, at han ikke vil have, at X-Man finder ud af, at han ligger og knaller ham. Det er fuldstændig faktuelt forkert i den her film. Og jeg forstår ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Det er rigtigt. Og hvorfor så gå ind og... Altså, han går ind og slår en politimand ihjel. Ja, det gør han jo. Det gør han. Mere eller mindre, ja. Han siger... Hvad fanden han siger? Ja, han åbner døren, eller han banker på til den der politibil, der holder, som har blitzet. Og siger han, kan jeg hjælpe med noget? Ja, det er virkelig dårlig ADR, det ende. Kan jeg hjælpe med noget? Værsgo, mand! Værsgo, dit lille lort, mand! Skal tage bøde! Tag den, mand! Lad dem ikke tage bøde af mig, dit lille svin, mand! For satan! Og så kommer han tilbage, og så er det første, han siger, fordi det er sådan lidt sjovt, så siger han, nå, hvordan var Frankrig, lige efter han har smadret en betjent? Nå, der var han siger, hvordan var møllen? Hvad for en mølle? Ja, Moulin Rouge. How was the Moulin? Yeah. What? The Moulin Rouge? Er det ikke det, han siger? Jo. Så igen, det er så unaturligt. Mm. Ja, apropos, nu er de til den ishockeykamp ved Aarhus.
ishockeybane, der kommer vi til nogle, nogle replikker, skrevet af en mand, som kommer fra den anden side af landet. Ja. Fordi der begynder de at snakke om et pengeskab, som er så proppet med penge, at det næsten ikke er til at beskrive andet, end at han sammenligner det med en Thanksgiving turkey. Og det vil Nikolaj Coster-Waldau jo aldrig nogensinde gøre, uanset hvor godt engelsk han taler. Det vil altså jo ikke erstatte hans referenceramme, at han har været i USA en enkelt gang. Nej. Jeg forstår det heller ikke. Stuff like Thanksgiving. Han siger også på et tidspunkt, ah, he cut me on the eye, som i han ramte mig på øjet. Igen, det vil en dansker ikke sige. Nej. Det vil sige, he hit me on the eye. Vi forstår ikke cut betydning på den måde. Nope. Venner, for fuck's sake. Ja. Prøv at, men I bliver nødt til, altså for en gang skyld, så lagde jeg mærke til musikken. Ja. Musikken den var under den her scene. Ja. Hvad fanden? Hvad skal den der? Den det er sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Det er også, altså det er ikke med til at sætte scenen. Det er ikke stemningsskabende. Det er ingenting. Det er bare sådan noget. Åh, jeg synes sgu, det lyder lidt dødt. Det andet skal virkelig lægge et eller andet i baggrunden. Ja. Hold, lad os tage lige det her. How was the Moulin? What? Rouge, Moulin Rouge. Never got around to seeing it. Yeah, yeah, that's a fight. All right, check it out. All right, this guy my daddy knows is having a birthday party at some hall. Now, this guy's house is a small portable safe, stuffed full of cash. When I say stuff, man, I'm talking Thanksgiving turkey kind of stuff. You know, you're just waiting there, sitting there, you gotta plug it. And how do you know this? Well, I call the psychic network. Come on, man. All you gotta do is walk in there, grab the safe when the guy's out of the party, and get the fuck out. It's simple. If it's so easy, what do you need me for? Well, I'm at the party being seen. Unless you pull a Goldilocks, nothing can go wrong. How much is in the box? Well, I hear 5, maybe 6 zeros. Hi. You know, whatever it is, we'll split it 50-50, okay? Det lyder som noget, de har fundet på Free Archive, Free Music Archive. Altså, det kæft for er det dårligt, mand. Kan vi komme til den cirkusvogn, som Sean lige bor i? Må jeg lige komme med en hurtig indskydning? Ja. Har I lagt mærke til, hvor meget Nikolaj Coster-Waldau, han spiser slik hele tiden? Mm. Han gør det der, hvor han skal til at få sådan en guffer. Han får det, da de er ude at køre i den der bil sammen, hvor med betjenten de smadrer. Og inden til den her ishockeykamp, så går han lige over og tager en fremmed persons slik, bare sådan op i posen. Nå ja, det er rigtigt, det er mærkeligt. Men er det også en bivirkning af en tumor? Nej, ved du hvad det er? Jamen, han er jo allerede ramt af det, altså fordi han er jo dum svin der. Ikke? Altså han har ikke, ja, det jeg tænker med den tumor, det er, at den har ændret hans personlighed på den måde, at han har ikke nogen, hvad fanden man siger? Hæmninger. Han har ikke nogen hæmninger længere. Han har ikke nogen ansvarsfølelse. Han kan ikke føle anger. Det er det. Ved du hvad, lille Jacob, hvad det er en bivirkning af? Det er en bivirkning af Brad Pitt. Ligesom, ja, vi jamen, det er rigtigt. Ligesom vi så det i Den Gode Strømmer. Hvis du laver en actionfilm, så lad din casual cool dude gå og snakke lidt. Det virker som om de bare don't give a fuck. Men prøv at, altså på det her tidspunkt i filmen, kunne I, altså nu, jeg ved godt, I har set den hele, ligesom jeg, men på det her tidspunkt i filmen, da I sad og så den, vidste I, hvad Sean og Coster-Waldaus relation var? Nej, og jeg havde jo set dem, men jeg havde glemt det, og det er derfor, at jeg er glad for, at du nævner det der med, at han jo faktisk har været kæreste med, eller gift med Seans søster. Fordi at det her, det ved vi først meget, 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 sindssygt meget sent i filmen. Jeg har skrevet noget, er de brødre? Er de bedste venner? Det blev jeg også. På et tidspunkt, så siger han, hey, mom lives in Vegas now, she says hi. Yeah. Yep. Og så er det, okay, fair enough, de brødre. Ja. De ligner ikke hinanden særlig meget, men det kan være en casting choice, I don't know. Men så er det mom, som i svigermor. Mom. Det er men, ja, men det hedder oversat. Nej, det er ikke oversat på den måde, den danske tekst. Mm, netop. Og det er super irriterende. Jeg, der var lang tid, hvor jeg sad og tænkte, jamen, hvad er de til hinanden? Er de bare bedste venner, eller hvad fanden er det, der foregår? Netop. Men sådan det er så hans svoger. Det er, de er, kan jeg fortælle juryen derude? Det er svoger. De er svogere. Han er en nagging ex-boyfriend, der bliver ved med at ringe til Julie Ølgaard. Ja. Og siger, hold nu op, kan du ikke bare, vil du ikke bare se, skal vi ikke lige knalde en sidste gang? Og han er den der, jeg gider ikke se dig, kom nu. Ja, og det sjove er, at altså, jeg føler faktisk, at inden han tog afsted, så ligger han der en ret sød telefonsvarbesked om, at jeg skal væk i et kort stykke tid. Han er tilbage efter 3 måneder. Det er så bare 3 måneder. Tilbage efter 3 måneder, og så bare sådan, hvorfor sagde du ikke noget? Nu har jeg fundet en ny. Det gjorde han jo. Jamen, den samtale er, du skred bare uden at sige noget. Nej, det gjorde jeg ikke. Men han siger det ikke engang til. Altså, hvis han så i rettesagen, jeg var nødt til at komme ud af landet hurtigt. Jeg var involveret i noget bøvl. Ja. Ja, men jeg lagde en besked på din telefonsvar. Hvis han så bare sagde det, så kunne hun ligesom sige, nå ja, det er rigtigt, fair nok. Men hvorfor er den scene stadig med, når de andre aldrig optaler den? Sådan kan vi snakke om hver eneste scene i den her film. Hvorfor er den med?
Altså, det kan vi blive ved med. Sandt. Evigt sandt. Du er så god, Troels, når vi skal igennem og siger det, fordi det er bare sandt. Det er Kio. Hallo? Hey, it's Sean. How are you? What do you want? I just want to tell you I was back. You're in Denmark. We got in this afternoon. So what do you want? Is it all right if I come over? What makes you think I want to see you? You still living in the same place? I'm not there. I'm at work. Work? I'm at the fitness center. What? You're working for Colin? Don't sound too surprised. No, I just didn't know that. How would you? You haven't been around, remember? So you're there now? I just said I was, didn't I? Look, honey, I need to talk to you. You are talking to me. How about I swing by when you're done? Look, Sean, I've been seeing someone. Are you seeing them tonight? Don't think I'm just gonna forget everything and take you back with open arms. I don't expect that. You didn't even say goodbye. How could you leave without saying goodbye? Jeg har skrevet ned, at jeg hader Julie Ølgaard, og jeg synes, hun er forfærdelig i alt, hvad hun optræder i. I'm sorry. Altså, og det gælder stadigvæk. Jeg troede, du ville komme og sige, men... Nej, ikke noget der var ikke noget men. Nej, okay. Jeg synes simpelthen, hun er så horribel, også i den her film. Jeg synes, hun er horribel. Hvorfor er det en, hun arbejder i et fitnesscenter, og han kommer over og henter hende, og klokken er lort? Ja, der skal være, okay, hvad er klokken, da hun står og pusser spejlet? Ja. Man kan høre afdæmpet workout music fra en af de andre rum. Hvorfor er folk altid på arbejde i film? Og hvorfor kan de ikke bare finde ud af at sætte det? Okay, så er det nok dagslys udenfor. Lige præcis. Det er sgu da for åndssvagt. Så ser vi så også, at de har været på den her discobar, altså Julie Ølgaard og James Barkley. De har fået nogle bajer, de har danset lidt. Nu skal vi hjem til ham, se hvordan han bor. Og de skal, det er første nat, de ligesom bruger sammen. Så kommer de hjem, og så er det så dagslys uden for hans vinduer i hans hjem. Lægger mærke til det, det første man ser ud af vinduerne, dagslys. Og han bor i sådan en cirkusvogn. Nej, men er det ikke hendes? Er det ikke hendes? Værft. Nej, jeg taler om det der værft, han bor i. Man ser hjemme hos ham. Ja, han bor det der, hvor han siger, der er sådan, hey, det spørger her, der er en båd. Nå ja, det er jo et andet sted. Det er hans sted. Nå, fuck. Men det er jo bare et sted, han ejer. Det er ikke der, han overnatter. Men hvorfor er det dagslys udenfor, når de har mødt hinanden på en natklub? Det er fordi, de har hængt ud længe. Nej, nu stopper du. De har siddet nede på stranden, gået med hinanden hånd i hånd, og så har de skulle sidde og kigge på solopgangen, du. Drengen, vi bliver nødt til at pick up the pace. De knuller en ekstra gang, de bliver genforenet, de boller. Julie Ølgaard har ikke meget modstand. Tag den, ladies. Så snart en mand kommer tilbage, så skal I bare smide trusserne skide godt. Så knaller de, så siger han, jeg bliver nødt til at pille igen. Og så siger hun, ej, okay, nu stopper det. Ja. Og så ser vi ham komme hjem med Niel Rønholdt. På bagsædet. Nej, jamen, jeg har noget, meget vigtigt. Vi bliver også lige nødt til at... Jeg vil bare lige hurtigt sige, det er bare en indskudt bemærkning. Vi er 20 minutter inde i filmen, cirka. Ja. Og jeg har skrevet, jeg aner intet om, hvad plottet er endnu. Nej. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Nej. Jeg kan ikke forstå, hvad... Skal vi følge Koster Valdau? Skal vi følge Julie Ølgaard? Skal vi følge Sean? Hvad er deres historie? Ja. Hvor er vi henne? Altså, jeg forstår ingenting. Nej, det gør jeg heller ikke. Men jeg har noget vigtigt at sige her. Ja. Fordi da han kommer ud efter at have knaldet med Julie Ølgaard, og de har haft et lille skænderi om, nu smutter du bare igen, og hvor er det nederen, og den Audi, han kører rundt i, ikke? Ja. Nummerpladen, drenge. Nummerpladen. Skifter. Nummerpladen er SC57581. Jeg tror, den var SO på et tidspunkt. Det er den der, da han kommer ud. Jeg synes nok, jeg kunne efter deres skænderi, der er hans nummerplade SO, som i SO, og så 57581. Det er en ladet symbolik, jeg godt kan lide. Er der seriøst nogen, der har siddet i post, efter filmen er færdig, og sørget for, at nummerpladen skiftede fra SC til SO? Men hvorfor? Hvis det er noget symbolik, så forstår jeg det ikke. Jeg forstår det heller ikke, fordi de har haft et skænderi, så hun er en SO, og så står det på hans nummerplade. Det giver ingen mening. Da jeg så det, der smeltede min hjerne. Det kan ikke ellers, være hensigt. Ved du hvad? De har brugt en rigtig bil, og så har de været bange for, så har det været en rigtig nummerplade, så har de været bange for, at folk kunne slå den op. Men så har de bare ikke fået fikset det i engelsk, alle scenerne. Så det er bare, okay, hvis det nu er SO i stedet for SC, så... Jamen, hvorfor så til SO? Jeg forstår det ikke. Jeg ved det heller ikke. Jeg ved det heller ikke. Men det er sjovt, fordi jeg lagde ikke mærke til, at det var SC først, men det... kæft, hvor er det åndssvagt. Men nu er de ude med Night Vision Goggles. Den scene kan jeg godt lide. Det er den bedste dialog, der er i hele filmen. De to, Nikolaj Coster-Waldau og instruktøren, James Barkley, er ude og kigge på noget, de skal stjæle. De her penge fra et... Den scene, den behøver ikke være der i filmen. Nej. Jeg har fortalt dig, det er der ikke nogen scener, der gør det. Men må jeg lige læse op, hvad Nicolai Coster-Waldau, han siger? Ja, endelig. Og nu prøver jeg på det der dansk og engelsk, som han snakker i filmen. Do you remember the time
where you woke up on my couch and complained about how everything smelled like rotten vagina. Da jeg satte den her film på, der har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle høre den sætning i mit liv. Okay. Men efter 25 minutter, så har du lige hørt, kan du huske dengang, du vågnede op og lugtede rødden vagina? Ja, og så går der lige et par sekunder og siger, nej, vent, det var sgu da mig selv. Ja, det er så irriterende. Ej, mand. Man, I miss this, you know? I miss the time we all used to hang out. We had some good times together, didn't we? We had our moments. Yeah. Do you remember the time you woke up on my couch and complained about how everything smelled like a rotten vagina? I've never slept on your couch. Yeah, you did in my mom's place in L.A. I think you got me confused with someone else. Mm-mm. You were like a hound dog sniffing around, trying to figure out where the hell the smell was coming from. Hey, man, it wasn't me. You were like going through the pillowcases, the sheets, your clothes. Hey, man, you might want to keep your voice down, eh? The thing was, you've been out with this chick the night before, and the smell was coming from your beard, man. Thomas, man, I've never had a beard in my life. You're right, that was me. What the fuck did I think was you? I don't know. Er vi ved, at han kører i bilen nu og kommer til at køre Niel Rønholdt ned og ringer til Julie Ølgaard? Som vi ikke ser. Som vi ser ikke. Nej, nej, det ville være for meget at ligge under det. Men lad I mærke til, da han ringer op til Julie Ølgaard, hvordan han... der vil jeg sige, der grinede jeg sindssygt meget. Det var det eneste gang, jeg grinede den her film. Ikke at det er en sjov film, men der grinede rigtig meget. Fordi så han skal ringe op på en telefon, som så sidder... Jeg tror, det må være sådan et håndfrit system, han har kørende. Telefonen sidder nede i sådan en lille holder. Ja. Og så kan man høre, at han trykker ned på den, og så kan man høre... Bip, bup, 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 som om han trykker på flere forskellige knapper, men det er ved at sidde og bare trykker på den samme knap. Dit, du, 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 dit. Fedt. Er det ikke sådan noget speed dial, så? Nej, fordi okay. Det er bare den samme knap, han bliver med at trykke på fire gange. Det ser sindssygt dumt ud. Måske er hendes telefonnummer 4444. Jamen, det er ikke engang en nummerknap. Den sidder op over. Altså, det er jo lidt nogle tavlige gamle mobiltelefoner, ikke? Men hvad, altså, de har været ude og kigge med Night Goggles på det de skal stjæle, ikke? Mm. Så kommer han tilbage til hendes cirkusmorgen dernede, altså Julie Ølgaards. Næste morgen, solen er stået op. Hvad har han lavet? Fordi man ser dem jo forlade stedet, hvor de har kigget på det, de skal stjæle. Så er det morgenlyst. Hvad har han? Jamen, han er bare væk den nat. Jamen, hvorfor tager han ikke direkte tilbage til hende, så efter at have været ude og kigge på det, han skal stjæle? Man ser dem jo forladet. Han tager afsted sen aften, stalker huset, er på vej hjem og kører Niel Rønholdt ned. Det er sådan, timeline er. Nej, det er først, at han skal røve. Ja, ja, det er først, at han har røvet huset. At han kommer til at køre Niel Rønholdt ned. Er det sådan, der? Ja. Jamen, så kan jeg ikke hjælpe dig. Prøv lige, okay. Det kan jeg ikke. I'm out. Men de sidder og spiser morgenmad sammen. Kan I huske den scene? Der slår det mig, det kostymevalg, at James Barkley har valgt i den her film, er helt af helvede. Den der hue, han har på. Ej, hvor er den irriterende. Og de der sportstrøjer. Jeg blev nødt til at tage et screen grab, når han sidder med den der åndssvage kuglehul. Det ligner, han har sådan en hjelm på. Ved du, hvad han ligner? Han ligner Parappa the Rapper til PlayStation 1. Ja, det er rigtigt. Fuck, mand. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt for det outfit, men det er fandme sjovt i hvert fald. Der er ingen kemi mellem de to. Der er ikke nogen sådan forelskelse. Nej, ingen whatsoever. Det er helt syret. Det er fandme sjældent, at nogen har så dårlig... Ikke siden Chad Kroger og Avril Lavigne har jeg set så lidt kemi mellem to mennesker, hvor jeg er glad for, at de er gået fra hinanden i øvrigt. Det kan du godt lide. Apropos så har du chancen igen. Så er han single. Apropos noget, du godt kan lide. Jakob. Den næste scene er nemlig, at den kære James Barkley viser sig at have Niel Rønholdt bevidstløs i et bagagerum. Og der tænker jeg på dig. Det er noget, du godt kunne tænke dig. Hvorfor er der kommet med sådan noget med, at jeg gerne vil voldtage Niel Rønholdt? Ikke voldtage, bare have en bevidstløs i et bagagerum. Det var dig, der sagde voldtage. Altså, okay, jeg har ikke sagt det. Han sagde bevidstløs i en bil. Det der, ikke for noget. Det var dig i den her samtale, der nævnte Frank Buksevand lige pludselig. Det ved jeg ikke, hvor det kom fra. Wow. Hvorfor gør du det? Wow. Hvorfor gør du det? Du skal ikke prøve at skyde Frank Buksevand over mig. Det kan jeg love dig for. Men når hun bliver introduceret, den gode Niel Rønholdt. Ja. Hvorfor tager filmen lige pludselig sådan en retning af satire i forhold til underholdningsbranchen? Nej. Hvorfor vil den gerne kommentere på det? Prøv, nu skal du stoppe op, og så skal du spørge dig selv i stedet for... Hvad laver Niel Rønholdt i den her film? Hvad er hendes figur? Hvad er hendes mening med overhovedet at være der? Kan du huske, da jeg sagde det der med, at jeg var på den der testscreening? Det eneste, jeg skrev i mine noter, hvor der står, hvad synes du om filmen, så skrev jeg bare, fjern Niel Rønholdt-figuren, for hun har ingen funktion. Jamen, og jeg mener det. Det er helt skørt. Jeg mener det stadig. Jamen, hvad er hendes rolle? Hvad skal hun? Hun har ikke, altså, der er ikke nogen, der er jo ikke nogen, der er nogen moralske skrubler, nærmest andet end Julie Ølgaard, og she doesn't matter. Altså, nu kan jeg mærke, at det er... Må jeg indskyde noget? Okay, fordi nu har vi et rum med Julie Ølgaard og Niel Rønholdt
samlet foran kameralens, og der slår det mig, af Viking Saga. Vi er tilbage. Yeah. Vi er gået full circle. Det her, det er jo af Viking Saga. Fordi vi, det er en udenlandsk instruktør, der kommer til Danmark, og han har på en eller anden måde fået de to med igen. Jeg ved ikke, hvordan. Og så bliver jeg nødt til at tjekke noget. Nu kommer min lille finte her, ikke? Hvornår udkom af Viking Saga? Og 2006, ikke? Men, nej, den udkom nemlig april 2008. Og hvornår udkom Himmerland? Den udkom oktober 2008. Nej, maj 2008. Men har I overvejet, drengen? Der er en måneds forskel. Er Michael Moyal er den samme person. Samme. What? Ja. Okay. Noget andet er så, at kollegiet udkom august 07. Altså lige kort tid før de her to film, ikke? De to også er med i. Jeg har virkelig ondt af Niel Rønholdt, at hun aldrig har fået en chance, fordi hun har taget så mange dårlige valg. Altså, Julie Ølgaard og Niel Rønholdt er åbenbart et eller andet makkerpar, der formår at lave kollegiet af Viking Saga og Himmerland inden for nogle måneder. Du mangler en. De lavede også mange film med Laura Christensen, var det ikke sådan? Det kan godt passe. Det ved jeg ikke. Jeg kan kun huske, at Laura Christensen har været med i Midsommar. Dig og mig lavede de også sammen. Ja, de tre, er det ikke sådan? Det er rigtigt. Dem var de over til noget Oscar-nede på, var det ikke? Eller hvad? Jo, kortfilmsudgaven. Ja. Rigtigt. Er den instruktør, som vi har set film af, hvad fanden? Var det Christian E. Christiansen, ja, der har lavet det? Ja, det tror jeg, det var. Men jeg mener ikke, vi har set nogen af hans film endnu. Nej. Har vi ikke det? Du har snakket med ham. Ja, vi har interviewet ham. Ja. I har en do-do. Okay. Nu. Excellent. Okay, så sjovt var det heller ikke. Jo. Okay, Troels er på gulvet simpelthen over den video. Han du. Seriøst. Var det så? Okay. Jeg tror, fuck. Jeg tror, at Troels er lidt overtræt. Vi taler et podcast her, som er nomineret til en pris lige nu. Og joken er han du. Det kan nummeret komme så langt. Jeg synes ikke, vi har fortjent den pris. Nej, det har vi fandme ikke. Der ligger dommerne. Lag mærke til, på et tidspunkt, der hvor at Costa Valdau, han smadrer ham, der politimanden. Lag mærke til, hvad gør han, da han åbner bagagerummet? Så ser man et kamera, det ligger nede i bagagerummet og filmer op. Ja. Hvad gør han, da han åbner bagagerummet? Han tager sådan en svensknøgle. Ja, men ikke før han lige har lavet den der klassiske, jeg kigger lige rundt. Hvad er der hernede? Han skal lige kigge rundt for at finde det. Ja, det er okay, rigtigt. Hvad sker der så? Daniel Rønholdt ligger i fucking bagagerummet, ja. Og han åbner op for det. Hvad sker der så? Så skal han kigge. Han skal lige, fordi det kan godt være lidt svært at finde et menneske om i et Audi bagagerum. Det kan det altså godt. Og hvorfor er der ikke sket mere med den Audi? Fordi man ser jo den Audi lidt senere i filmen. Men altså, det har kørt et menneske ned. Ja. Har ingen som helst konsekvenser for, hvordan den bil ser ud. Ingenting. Jeg bliver nødt til at spørge om noget. Fordi på et tidspunkt, så fremtryller Niel Rønholdt en pistol ud af ingenting, som hun åbenbart har haft på sig på det tidspunkt, hun er blevet kørt ned. Men hun står inde i cirkusvognen, og så siger hun, min far, det her det er min fars yndlingspistol. Har hun gemt den machete-style op i fisten? Eller hvad fanden er det, der foregår? Hvor har hun fået den fra? Jamen, jeg skrev det ned. Jeg ved simpelthen ikke, fordi jeg tænkte sådan, okay, havde hun en taske? Jeg kan ikke huske, at jeg så en taske. Nej. Men selvom hun har haft en taske, ville James Barclay og Julie Ølgaard, så jeg kan kigge igennem den taske for ligesom at finde ud af, hvem fanden er hende. Ja. Jamen, jeg ved ikke. Den pistol, den opstår den, bare. Den er fuldstændig der bare. Den fuldstændig ud af tønt luft. Men altså, jeg tænker, hun lidt lige har lavet den her. Jeg tænker, det er i stil med. Og så lige har været nødt til at lave den der. For lige at. Og mig, der står. Eller så krudtet for. Ej, det er klart. Nej, hvor er du ulækker. For satan. Jeg skal lige helt så sige til alle, der lytter med derude, at kære Jui, I kan se det hele her på YouTube. Jeg ved ikke, hvor meget der er set lige nu, men der er to af dommerne har lidt meget stramt over den video. Kan I huske der, hvor Julie Ølgaard, hun nej. Flere gange for at vide, at han er ude i nogle problemer, han har stjålet, og han hun er sådan noget. Hun bliver ved med at sige til ham. Og så, so, you're a thief? Ja, hun siger, what are you, a thief? Efter hun fem gange har fået at vide, at han stjæler ting. Det er heller ikke første gang, altså hun siger, you're a thief? Ja. Altså tre gange minimum. Ja. Til det vil jeg også gerne lige vende tilbage til. Hvad er det, Niel Rønholdt giver som forklaring på, at hun lige pludselig stod derude med på vejen? Nå, men der er det der tv-program, hvor hun ikke kunne få lov til at synge Madonna. Hun er ved at begå selvmord, fordi hun skulle synge Dido. Ja. Er vi enige om det? Ja, men Dido er også pænt irriterende. Det der tv-program. Det er jeg ville egentlig synge en Madonna-sang. Så fik de mig til at synge sådan en latterlig Dido-sang. Hvad er det for en navn? Du lavede det også virkelig godt, du kom der i finalen, gør du ikke? Det er lige meget. Jeg vandt ikke. Prøv lige at høre her, drenge. Den første forklaring, hun kom med. Ja, jeg tror, jeg har gået i søvn.
Ej, nu... Hun spiller fantastisk. Nu bliver det simpelthen nødt til at stoppe med de her fuldstændig fortabte manuskriptskriver, som intet talent i den her verden har. Hvad fanden? Man, det må simpelthen kunne lade sig gøre at skrive noget bedre end det her, drenge. Please, fortæl mig det. Jeg er ved at miste troen på dansk film. Fuldstændig. Ja. Jamen, jeg har ikke et svar på det. Men hun træder jo bare vandet jo. Hun lyver lidt om, hvorfor hun egentlig bare... Jeg tror faktisk, Cyburns har ret. Det er også sådan, jeg tolker det. At hun bare prøver at trække tiden ud. Nå, apropos trække tiden ud. Lad os se at komme videre til flashback. Flashback til begravelsen, hvor at, James Barkleys søster åbenbart er død. Og, som er Costa Valdaus kone. Lige præcis. Og det er først der, vi får forklaret, hvem der er hvem. Ja. Og der får vi også den fede replik. What I want, Thomas, is justice. Der var altså lidt, igen, manus... Lad være med at skrive sådan noget som det. Vigilante justice. Lad være med, ved mindre du er en film fra 70'erne, eller et barn, der skriver en superheltefilm, så lad være med at skrive. Og når nu filmen er så sød at fortælle, jamen vi er til den enes kone og den andens søsters begravelse, så skal vi nok heller ikke sætte os næsten bag os i kirken. Præcis. Så skal vi op foran, der hvor man sidder, når man er direkte familiemedlem. Præcis. Nu må det kraft. Men må jeg gerne lige sige en ting? Noget rigtig positivt ved den her film. Hold kæft, hvor er Nicolai Coster-Waldau flot i det jakkesæt. Nå, det er han, det lurer ikke. Jeg var meget mere optaget af, at det virkede som om, de kendte ingen til begravelsen, og det virkede som om, at de slet ikke var påvirket af, at søster og kone var død. Og de står op og planlægger at slå en mand ihjel inde midt i kirken. Ja, det der men skete, har det du var... set ham? Men det, der er sket, Christoffer, det er, at filmen har ikke haft råd til ligesom at høre statister og komme ind i en kirke og alt sådan noget. Så de har fundet en vilkårlig begravelse, og så er de bare... Så det crasher den, du! Det vil ikke undre mig. Det er ikke wedding crashers, men funeral crashers. Bum! Ja. Det er det, der er sket. Lige præcis. Nå, men filmen Wham Bam Thank You Ma'am, den er ved at være slut, er den ikke? Nej, ikke endnu. Desværre de planlægger, ikke. Det her, vi får at vide, at de har planlagt at dræbe Zlatko Buric, og vi ser ligesom, vi får twistet ned på båden meget kort efter, hvor at det så viser sig, at Vincent Vega, James Barkley, han vil dræbe Zlatko Buric, men gør det ikke alligevel, fordi actionfilm med twist. Ja, ja, lige præcis. Jeg ser ikke nogen bedre grund. Og så beslutter de sig for at udklække en plan sammen, de to. Ja, så laver de et twistet... Okay, noget, der irriterer mig grænseløst for den her scene med Zlatko Buric, og han kan være god. Han var god i Pusher blandt andet. Det er et rigtig godt eksempel på, hvordan man skal bruge ham. Det er fandme ikke godt, skal så langt tilbage for at sige, at han er god i et eller andet. Det, de gør i den her film, det er, at twistet bliver forklaret af Zlatko Buric på engelsk. Det vil jeg gerne høre i det her program også. Thomas Rask. He was a soldier in Bosnia. I know him. Why does he want you dead? Because I've seen something. Something he did? He's terrible, man. What did you see him do? Look. He told me we should just scare the girl. Yeah, I said, don't hurt the girl. He hit me. I fell asleep when I wake up. Girl was dead. Jeg kan ikke høre, hvad manden siger. Jeg kan simpelthen ikke forstå... Det er dig, der er Ulrik Thomsen endnu. Slap du lige. Jeg forstår ikke en skid af, hvad det er, du siger. Ja, det er lige før, man kunne... Det er faktisk lige før i radioprogrammet, man kunne tage det, Zlatko Buric siger i Himmerland, og så lige bagefter afspillet. Og så klippet det samme med Baby Doom. Ja, og siger bare, jeg forstår ikke, hvad du siger. Jeg har ikke forstået, hvad du har sagt i en halv time. He told me we should just scare the girl. Yeah, I said, don't hurt the girl. Jeg ved ikke for noget, hvem jeg har ikke forstået en skid af, hvad du har sagt, altså. Nej, men prøv at Zlatko Buric, han kommer med det her twist om, at konen er faktisk blevet dræbt af Nicolai Coster-Waldau. Gider du forklare mig, hvorfor er det, at Zlatko Buric er til stede på det tidspunkt, hvor Coster-Waldau har dræbt sin kone? Hvorfor er han til stede? Skal vi ikke tage det til sidst? Jo. Fordi jeg så prøver, jeg at komme med en god forklaring. Okay, ja. Prøv at, hvorfor er det, at vi lige pludselig skal høre en snak om anaboliske steroider nu? Nå ja. Fordi nu er det, vi ligesom skal møde Joachim Knop for første gang, som arbejder sammen med Julie Ølgaard. Så siger Julie Ølgaard helt random ud af det. Thomas Ravn? Ja, det er rigtigt. Så ved hun lige pludselig, hvem han er. Fordi det er, hun står og snakker med Sean, som siger, at der er en mand, der er ikke er så heldig, eller der er en mand, der er lidt farlig. Og så siger han, og han hedder Thomas Ravn.
ding-dong, så er der noget, der går op for hende, og siger, at det har, og så kommer der endnu et fucking flashback, som jeg tror, nummer 5-6 stykker på det tidspunkt. Og så ser man ned fra gymcenteret, hvor hun sidder sammen med Jürgen Knop, som så sidder og fortæller hende den her ekspositionshistorie omkring, hvordan det hele er startet. Og Jacob, hjælp mig lidt med det her. Jeg kan se, at du sidder og spacer. Er du her? Ja, men det er hele den der baggrundshistorie. Snip, snap, snude, så er den historie ude. Colin, han ejer et træningscenter. Han har købt anaboliske steroider af Nikolaj Coster-Waldaus figur, fundet ud af, at det var mit vitaminpiller i virkeligheden. Og så skylder Nikolaj Coster-Waldau Colin, bagmanden, en million. Nikolaj Coster-Waldau har ikke en million. Mm-hmm. Så hvad gør Nikolaj Coster-Waldau? Han slår sin kone ihjel og får forsikringspolicen udtalt. Er det ikke sådan, som er på en million? Ja. Og som jeg vist mener, at der er vist noget med livsforsikringer og mor ikke går så godt sammen, men det er jeg ikke sikker nok på til at udtale. Hvad hedder det? Lige et kort spørgsmål til den her scene i træningscenteret. Hvad er det, Nikolaj Coster-Waldau, han studerer? For Joachim Knop siger, at de går i skole sammen. Gud, det er derfor, han er det ikke rigtigt? What? Det er så random. Nej. Han siger, at de gik i skole sammen. De går i skole sammen. Nej, han sagde, at de gik. De går i skole. Han sagde, at han var en psykopat også i skolen. Er det ikke det, han siger? En af os har ret. Sæt klippet ind i afsnittet her. Ja, det er den aftale. Videre. Snip, snap, snude. Kender du? Thomas Rask. Jeg går i skole med ham. Er han en af dine venner? Han er en mega nar. Hvorfor skal han tale med Colin? Hvis du giver mig 20 minutter skuldermassage, så skal du få en rigtig god historie. Jeg undrer mig også over den musik, der er inde i træningscenteret, for nu er det ikke sådan noget trænings-workout. Nu er vi tilbage i sådan en Tarantino-twang-gitar. Power solo, højst sandsynligt, men meget tydeligt sådan en Tarantino-inspireret surf-rock-agtig stil. Som jeg tror, han prøver at ramme mange gange i den her film. Altså den der Tarantino-ting. Misser samtlige, men ja. Misser dem, ja. Men for eksempel, han klipper fingeren af Zlatko Buric. Der tænker jeg måske lidt Reservoir Dogs, han har set der. De har meget sådan nogle random, ud af det blå samtaler. Sådan lidt small talk. Lidt ligesom Pulp Fiction har omkring burger og sådan noget. Ikke? Så er der det der skud ned fra bagagerummet, som du nævnte. Som er Quentin Tarantinos signaturskud. Lige præcis. Og skud ned fra bagagerummet og af en bil. Og we should have fucking shotguns for this kind of deal. Lige præcis. Så jeg tror i det hele taget, at vi kan sammendrage det her til efterhånden at være en Tarantino Lockstock Two Smoking Barrels dansk film i Nordjylland. Drenge, kan vi ikke please komme til, at Nikolaj Coster-Waldau har et laksefarvet jakkesæt på? Eller en laksefarvet skjorte på? Jo. Den mand er så pæn, men det der jakkesæt, det klæder ikke nogen. Nej. Lad os lige sætte scenen. De er inde i en lagerbygning, Nikolaj Coster-Waldau og James Barkley. Og James Barkley, han har stjålet en masse penge i sådan en bankboks. Og Nikolaj Coster-Waldau, han har koden til den. Så det er sådan, de kan ikke rigtig snyde hinanden. De skal være der sammen, få pengene ud. Så de tænker sig at rejse til Vegas, over til svigermor, skorstrej mor. Og så bo derovre, og bare kick back and relax, og leve det fede liv, ikke? Men hvor mange så tænker penge? Man, hvor mange penge er der i det skab? For det første, da han tager det der ultra lille pengeskab frem, så tænker jeg, nu må det kraftedeme stoppe. Jeg tænkte mange ting her. Jeg tænkte, det pengeskab må være så stort, at det skal være i bagagerummet, men der havde vi jo Niel Rønholdt. Så hvor er det pengeskab hen, så kommer han ud med sådan en lille bitte ned fra BR, med sådan en kombination udenpå, hvor man... Okay... Tidligere der fik vi også etableret, at det her pengeskab er proppet, som om det var Thanksgiving. Så åbner de lån, så er det sådan en tredjedel fyldt, det der lille bitte pengeskab. Ja, det er rigtigt. Og så tager han verdens mindste bund frem med fucking 100 kronesedler. Ja. Ej, nu må det... Og så siger han, stop. Så er han sådan helt op og kører, jackpot, yatsi. Så han bare sådan, at skal de der to mennesker, skal de dele den mængde penge, men det, resten af livet i Vegas? Det endnu mere syret er, det er, at Sean på det her tidspunkt, hvilket vi ikke ved, for der sker jo et twist. Det er, at Sean, han har lavet en deal med ham, jeg hedder en Colin. Han har lavet en deal med ham, hvis vi nu gør sådan her, så deler vi rådet 50-50. Fordi Colin har åbenbart overhovedet ikke haft styr på, hvor mange penge det er der, fordi at det er der ikke nogen, der vil gå med til i det der fucking... Hvad er der? 2.000 kroner? Altså seriøst. Det ligner det. Det er stygt. Ej, det ved jeg ikke. Sådan helt seriøst, der er måske 20.000. I øvrigt, hvis 30. du tror, at Colin er spillet af sådan rigtig i og sådan noget, eller Cillian Murphy, så kan jeg fortælle jer, at det er en dansk fyr, der hedder Tom Henriksen, mener jeg, som altid har ryggen til kameraet, og så er der en, der har dobbet noget irsk stemme indover. Lige præcis. Og han ville rigtig gerne vise sin slong, men fik ikke helt lov. Nej, lige præcis. Og, men han, der var noget penis med det inde i den der, hvad hedder det, sol. Ja, solariet. Ja.
Men James Barclay, han har lavet en fidus med politiet, simpelthen. Så politiet kommer lige pludselig ind. Ja. Nu bliver det action twist. Jeg vil godt lige spørge om noget inden, fordi I har snakket meget om manuskriptet og de ting, man ikke siger. Ja. Julie Ølgaard kommer ind rent faktisk og prøver at skyde. Ja. Nicolai Coster-Waldau med den pistol, som hun så har taget fra Niel Rønholt, hvilket så egentlig giver bedre mening. Nej, det er der så ikke. Wow. Var du lige ved at sige, at det var noget, der gav mening? Hey. Stop dig selv. Nå, ja, men prøv, hun har taget den pistol, så prøver hun at skyde hende. Men den klikker så. Kan I huske, hvad Coster-Waldau så kalder hende? You cunt. Psycho bitch. Psycho bitch. Ja. Som er et nyt band forresten, jeg har startet her. Super fedt. Vi arbejder på en EP. Hvem siger det? Er det nogensinde en ting, der er blevet brugt udover fra 89 og tilbage? Det ved jeg ikke. Troels, jeg er glad for, at du spørger. Nu kan jeg lige fortælle den her historie. I folkeskolen, der lavede jeg en hardcore tegneserie, der handlede om en lufthavnsbetjent, der fandt narko indsmuglet i døde babyer, baseret på en virkelig historie. What? Så fanger han hende, der prøver at smule ind, og så siger han, free psycho bitch, og så slutter tegneserien. Wow. Så ja, der er folk, der bruger det, Troels. Også efter 89. Det må være efter 89, du har lavet den. Ja, der. Det er jo 95. Åh, okay, så det er ikke et helt dødt udtryk. Men er det mig, eller er det ikke bare en rigtig kedelig ting at sige? Altså, det er ikke særlig sådan sejt. Det er sådan lidt, du troede lige, du skulle dø. Du var lige ved at blive skudt. Der var så ikke nogen kugle i umiddelbart. Så kalder du hende en psycho bitch. Men han er sådan lidt, psycho bitch. She pulled the fucking trigger. Sorry. The psycho bitch. The thing over here. Fucking psycho bitch. Fuck. Det der politi, der kommer ind og stormer stedet, ikke? De er fantastiske. Der er en betjent. Det er lige før, jeg vil sige, han skal have Brindal-prisen. Det er ham, der anholder Nicolai Coster-Waldau. Han lægger ham i håndjern, og nærmest i en bevægelse trækker sig to skridt tilbage, og så casual sådan, sætter sig på bordet og ser sådan, ud som en hård negl. Og sidder bare og glor på ham. Han sidder bare med kasket ned. Har I ikke lagt mærke til ham? Jeg kan slet ikke huske om nej. Men jeg tænkte også lang tid, hvorfor... Fed. Altså nu, det må noget, men jeg tænkte sådan lidt, hvorfor politiet sætter ham ned på gulvet. Snak I bare med ham. Hvad? Drenge? Det. Hvis bare politiet anholder en mand, så kommer de ind og tager ham væk. Det er ikke sådan, de giver ham håndjern på, og så casual sådan, laver den der, hvor man sådan lige sætter sig op på kanten, fordi det er sejt, det her. Så kommer twistet jo, at det er, fordi der er nogen, der har lavet en deal med dem. Er det fjerde twist nu? Er det M. Night Shyamalan Ding Dong? Hvorfor skal den her film være så kompliceret? Jamen, det er sindssygt, men hvorfor prøv at høre, drenge, hvorfor overhovedet have nogle politibetjente, der kommer ind? Hvilken mening ud over at prøve at snyde seeren gør det? Fordi de har ikke, altså det behøver ikke at være politimand. Du siger også et twisted, men der kommer jo faktisk der kommer to mere, ikke? Ja. To mere i virkeligheden. De skyder Nicolai Coster-Waldau lige i hovedet. Ja, de giver ham en pose over. I brystet. De giver ham en pose over. Nå, er det sådan, det er her? Prøv at gider jeg forklare mig, hvorfor det er, at det er nødvendigt og putte en pose hen over hovedet på Nicolai Coster-Waldau, for så bagefter at skyde ham. Altså, der bliver ikke stillet nogen spørgsmål de imellem. De putter en pose over hovedet på ham, lader ham lige næsten ikke kunne få vejret, tager posen af, og så skyder de ham. Ja, og der bliver ikke stillet nogen spørgsmål, udover James Barclay siger det sådan her til ham. You brought this upon yourself. Ja. Og vi skal lige huske at understrege, at der er så tale om, at det nordjyske politi skyder ham. Giver ham en pose over hovedet med gaffatape. Og skyder ham. Og skyder ham. Ja, det er selvfølgelig ikke James Barclay, der gør selv, fordi vi kan godt konstatere, at han er en fucking pussy. Han kan ikke dræbe nogen som helst i den her film. Nej, det virker ikke sådan, nej. Og så, hvad fanden sker der så? Jeg er glad for, at du spørger. Fordi det, der sker, det er, at han er ude at køre med sin hustru dagen efter, sin kærlighed, Julie Ølgaard. Ja. Så kører de ud til havnen, og hvem ser de så? Nicolai Coster-Waldau. Ja, han kommer lige pludselig gående ud, selvom han lige var blevet skudt. Og så viser det sig, at han har cuttet en eller anden deal med Colin. Han har lavet en tredje deal. Han har lavet en helt tredje deal, ja. Men der er et 63. twist. Og det er, at hvem ser de så i en bil? De ser Nukakas rigtige mand, der er inde i bilen. Nukaka er konen. Som han knaldede med tidligere. Nicolai Coster-Waldau knaldede med tidligere. Præcis, der også viser sig at være far til Niel Rønholt. Nej, hun er mor til Niel Rønholt. Og faren ja, er ham. Ja, jeg siger, hun kan ikke vise sig at være far. Jeg siger, vi ser manden, som viser sig at være far til Niel Rønholts figur. Som så er det et twist? Ja, det er sgu da. Som så kører Nicolai Coster-Waldau ned. The end! Ja, og det er faktisk mere eller mindre det, den slutter med. Nicolai Coster-Waldau bliver kørt ned. Så kommer Colin ud, og så siger han, hey, er det ikke det, man kalder karma?
Og siger han det? Slut. Ja. Og det har jeg redigeret ud af min gode smag. Men prøv at vidste I, at kaka er russisk for at skide, så man kan godt sige, nu kaka betyder, at du skider. Nu kaka. Ej, den var lav. Sorry. Jeg har skrevet som min femte sidste bemærkning. Hvad fanden er det, der foregår? Jeg hader den her film. Dobbelt, trippel, quadruple twist, som bliver smidt direkte ud af vinduet. Fordi de kører jo bare Nikolaj Coster-Waldau ned. Så der er ikke nogen grund til, at det twist kommer. Altså, alle de twists, der kommer, der er ikke nogen grund til dem. Kan man sige, Troels, i den forstand, er der ikke nogen grund til den her film? Yes. Hvad hedder det? Jeg tænker lidt, om de adopterer Neil Rønholdt der til sidst. Fordi faren, hendes far er så ham, som lige har kørt Nikolaj Coster-Waldau ned. Sådan, så det er ikke så godt, hun lige tager hjem nu, fordi faren er sindssyg. Eller sådan noget. Hvem skulle de så adoptere? Skulle Julie Ølgaard og James Barkley adoptere hende? Ja, fordi de er på ved at rejse ud af landet med pengene, de havde stjålet. Men er Neil Rønholdt og Julie Ølgaard ikke nogenlunde på samme alder? Er de nogenlunde ikke den samme person? Jeg mener, er de nogenlunde med i alle film sammen i den her periode? Who gives a fuck? Men det vi kan konkludere, det er... Nej! At twistet med Nikolaj Coster-Waldau ikke er nødvendig. Ja. Vi kan konkludere, at Neil Rønholdts figur heller ikke er nødvendig, fordi hvad vildt er det ved, at hun er søn eller datter af Nukaka og manden, der kører Nikolaj ned? Der er ikke, altså... Men Jakob, nu har vi snakket lidt om den her film, og nu kommer min udfordring til dig. Ja. Nu vil jeg gerne have, du forklarer mig, hvad går den her film ud på? Hvad er plottet? Hvem's ark er det meningen, vi skal følge? Og det vil jeg gerne høre noget mere om. Du ved, ligesom med Goodfellas og Godfather, så er den her... Så indskriver den her film sig i gangsteranalerne over dem alle. Og det er, at forbrydelse ifølge den her betaler sig. Hov, vent! Det er jo netop det, de andre film fortæller, det ikke gør. Så den her film, den er en form for, den er en form for forbrydelse. Det ender jo med, at de slipper... Sorry. Skal du kraftedeme tage opvandet over, du skal? Det ender jo med, at den her at de film slipper... har ikke noget at byde på. Jeg kan ikke lide, at du nævner så gode ting i sammenhæng med den her. Er der ikke bare en, der gider at bare lige komme med en lille kort bemærkning om, hvad fanden laver Neil Rønholdt den her film? Hvad har tanken været med hende? Altså, jeg mener det helt seriøst. Hvornår er der en der... Troels, har du været til stede de sidste 3 timer? Det er det, vi har snakket om. Jamen, jeg kan ikke forstå, hvad hun laver der. Der er jo ingen grund til, Altså, Neil Rønholdt, hun når aldrig rigtig sådan helt at være... Hun når ikke at være noget, men Jacob, jeg ved bare, du har skrevet manuskripter før. Du har skrevet en film, du har skrevet noget af en serie, som... Den bliver aldrig lavet, vel? Nej, men du har i hvert fald skrevet den. Prøv at høre, du har noget erfaring med det her. Ja, det er ikke dig, der har skrevet julefrokosten. Var det ikke det, vi fandt ud af? Nå jo, Jacob, tak for det, Rasmus Heide. Hvad er Neil Rønholdts rolle blevet opfundet til i den her film? Hvad har den skulle bære? Altså, har du et bud? I det mindste. Du ser lost ud, Jacob. Dit ansigt er helt... Er der egentlig nogen af jer, der nogensinde har stusset over, hvorfor superlim ikke klister på indersiden af tuben? Seriøst, og du har intet på? Jeg ved nej. Ikke. Nej, men jeg tænker, de må sidde med et manuskript, hvor hun ikke har været der. Og så har han siddet og tænkt, fuck, der mangler noget drama. Jeg tror bare godt, han kan lide nogle actionfilm, hvor det viser sig, at alle ligesom var connected in the end. Så du sidder og tænker, han har haft slutningen, men han har ikke følt det hele connected nok sammen. Måske. Så han har skrevet Neil Rønholdt ind. Fordi og så er det Nikolaj Coster-Waldau, og han ligger og knaller med en dame, og så er det datteren af damen, som han kommer bare ligesom til at køre ned. Ja. Jeg tror bare godt, han kan lide sådan en plot, der er vævet sammen. Det synes jeg, han er monster. Men det har han jo skabt et plot, som bare slet ikke hænger sammen. Altså, det er rigtigt, men det er jo så også faren ved at prøve at lave den slags film, som er... Altså, forestil dig ham her at prøve at lave Memento eller sådan noget. Altså, Jesus, som den også stjæler for med de der sort-hvide scener. Ja. Snipsnap snude, så er den historie ude. God film? Nej. Nej. Nej, okay. Jeg har skrevet lidt af... Jeg synes, til tider så håndværket nogenlunde i orden. Jeg synes, der er... Den svinger meget i håndværket. Den lugter nogle gange af, okay, der er måske en visuel, rimelig flot film her. Æstetisk er den virkelig grim. Nej, jamen, der er visse skud. Der er på et tidspunkt, så har... Jamen, sammenlignet med lort er den jo okay. Men, altså, sammenlignet med, hvad vi normalt ser, Jacob, så er der nogle af skuddene... Synes du det? Ja, så synes jeg, at nogle af skuddene er veltænkte, men de bliver så bare negeret i den skud lige efter, som bare er altså taget ud røven på en hest. Ja. Det gav ikke nogen mening. Jeg synes også, den her film, den har en svag brise af, at det kunne have været noget pænt og noget spændende.
et frisk pus måske endda i dansk actionfilm. Ja, fordi at jeg synes også location-mæssigt, så er det faktisk et meget fedt sted. Det er jo, som tidligere nævnt, et forsøg på at lave en Fargo bare i Jylland. Ja. Som den bare fejler fuldstændig katastrofalt med. Ja. Jeg vil sige, at der er ham her danskeren, som hedder Kim Fupz Aakeson, der skrev en ret Fargo-agtig svensk krimi, eller er det mig, der taler ud af røven? Var den norsk? Nej, Kraftidioten, som udkom sidste år med Stellan Skarsgård i hovedrollen. Han er også med i Fargo, jo. Nej, undskyld, jeg tænker det på Peter Stormare. Men det er sådan et forsøg på at lave en skandinavisk neo-western, som den her prøver på, ja. Men fejler. Jeg synes, der er noget i den, der er noget i dens DNA, som kan et eller andet. Men er det en, man skal kaste sig over og se? Jeg er glad for, at du spørger. Vi fandt den jo tilgængelig på, hvad var det, Viaplay? Jeg fandt den på iTunes. Jeg lejede den iTunes, ikke i HD-udgaven, men jeg gav 19 kroner. Der vil jeg gerne lige sende en bemærkning fast på den der, fordi jeg lejede den, i HD-udgaven. Jeg flottede mig og gav en 10'er mere. Hold da kæft. Det fortrød jeg inderligt, fordi at den film, selve kvaliteten er en lille lort. Ja. Det gør den. Så jeg slap med 19 kroner. Du startede et abonnement. På Viaplay, ja. Ja, på Viaplay. Perfekt. Jamen, jeg har tænkt mig at opsige det om en måned. Ja, jeg skal ikke betale. Nej, det skal du ikke. Men, ja. Men du kan heller ikke anbefale den, eller hvad? Nej, jeg vil, det er ikke det værste, vi har set. Nej, det er det ikke. Og det er første gang, jeg har lyst til at sige til vores lyttere, at de også skal se den, bare fordi de skal lide lidt. De skal ikke have det for godt derude. Men jeg synes slet ikke, det er det værste. Jeg synes, der er nogle ting, der er irriterende, men den er mest bare kedelig. Ja. Det er ikke sådan en, hvor du inviterer vennerne over, for eksempel, som jeg snakkede om før, hvor man griner rigtig meget. Af sådan, du ved, den leverer ikke rigtig på den måde heller. Der er bare ikke rigtig noget. Den er bare kedelig. Nej, jeg vil sige sådan, jeg kunne rigtig godt... Jeg vil gerne anbefale den med et egoistisk forsøg på at sige, men jeg synes, at alle vores lyttere skal se den, for så at kunne forklare mig, hvad fanden den går på. Ja. Fordi jeg fatter det stadig ikke. Send en mail til... og forklar ham... Hvad sker der egentlig i den her film? Har jeg brug for det? Eller hvis du lige klipper det ud, og så siger, send mig en mail på mail@dommerne.dk med forklaring om, hvordan fanden hænger den her film sammen. Det vil jeg rigtig gerne vide. Ja. Søren Brindahl. Prisen. Ja. Fuck. Jeg bliver nødt til at sige, at det skal være fucking Nikolaj Coster-Waldau. Han, igen, vi er en sucker for de der douchebag-typer, og han er jo simpelthen en regulær, Ulrik Thomsen, ja. Ja. Han er en regulær, en douchebag, uden lige. Han snakker om sex, og han snakker om at blive farveblind. Hvad laver du nu, Thomas? Jeg skulle bare lige op og stå, for jeg kunne ikke holde ud og sidde ned mere. Nej, okay. Du kunne ikke gøre det mere larmende. Vi er lige i gang med en prisuddel. Vi deler lige en pris ud her. Det er noget, vi gør. Og det sjove er, at igen, ret mig, hvis jeg tager fejl. Jeg mener, at Nikolaj Coster-Waldau er tidligere vinder af Søren Brindahl-prisen for Den Gode Strømer. Ja, det er rigtigt, fordi at han... Er det rigtigt? Fordi han også var en douchebag i det? Ja. Nej, han var ikke en douchebag i det. Du kom med alle de der eksempler på, og de begynder sgu at skyde, sgu. Og nu bliver det farligt. Han begynder sgu at skyde. Det var sådan helt skørt. Nå, men han kan noget. Hey, prøv at høre, lige en ting omkring Nikolaj Coster-Waldau i den her film. Han er jo ikke det dårligste i filmen. Prøv at høre, det var også en pointe, jeg gerne ville fortælle jer, da jeg sad og så den her film. Det var, jeg synes heller ikke, ud over tøserne i den her film, som jeg synes er horrible, det synes jeg ikke, at skuespillet er det værste, vi har set. Selv Barclay, synes jeg, vi kan godt blive enige, han lykkes ikke med det, han prøver. Men jeg kan mærke, der er noget talent. Der er mere derinde bagved, end der har været i nogen som helst af de andre film, jeg har set. Og det samme gælder Coster-Waldau også. Jeg synes også, han leverer en performance her, som på en eller anden måde lugter af noget mere. Ja. Og apropos lugter, han skal have den alene på grund af den der fisesnak. Lugter af rødden vagina. Og så props for at have prøvet at lave den der Rocky, altså historien om Rocky, hvor at Stallone ligesom stod fast på, at jeg skal skrive og være, have hovedrollen og sådan noget. Props for at prøve. Det lykkedes var bare ikke rigtig godt. Ej, det lykkedes ikke. Beklager. Men jeg vil sige sådan her, at efter at have set sådan her, så har jeg ikke mistet lysten til at se noget mere. Med ham? Med Nikolaj Coster-Waldau. James Barclay. Nej tak. Ej, tak. Men jeg, altså, ja, jeg tror, altså, hvis han lige fik 30 år mere... Så jeg tænker James Barclay. Nå. Så tror jeg måske jeg skulle lige til at sige at jeg ved ikke om du er klar over det, men han er nået forholdsvis lang. Coster-Waldau, det kan godt være jeg bliver nødt til at gå hjem og se noget Game of Thrones. Jeg så de første tre afsnit, og så tænker jeg, det var det mest kedelige jeg nogensinde har set. Og så er der også den der hvor der er nogle nu er der en beef. You messing with the wrong dude. Der er også den der med, hvor han har været utro med tre damer, som så finder ud af, at... Er det The Other Woman? Lige præcis. Er det med... Ja, det er nemlig med Kate Upton. Nej. Jo, det er med Leslie Mann. Er det ikke det, hun hedder?
fanden er det, hun hedder? Jeg har set Cameron et klip. Diaz også, ikke? Ja, ja, hun er den tredje. Jeg har set et klip fra den, hvor jeg mener, at Kostovalov, han får noget i sin mad, som de putter i, så han... får bitch tits. Han får tæopatter. Lige præcis. Ja, fordi de giver ham sådan nogle steroider eller sådan. Det er sådan humor, vi er ude i, ja. Troels, hvis du vil se det. Hvis du kunne tænke dig at se det. Altså, hårpas kunne jeg godt lide, så hvad fanden, det lyder lidt lige sådan. Knock yourself out. Nå, drengen, det har været okay. Ja, altså igen var det sådan lidt ligesom da vi så den der fucking kærlighedsfilm, hvad hed den, Under månen eller Noget i luften. Noget i luften, tak. Altså det var sådan en film. Blæh. Der var ikke, den havde men ikke der var ikke så meget Barrasso og Stelton nej, i den her film. Det er rigtigt. Men ingen substans. Vi ses om 2 uger igen. Oh, no, no. Tak til lytterne, tak til seerne, og så vil jeg sige, at vi får også Andreas Nederland med næste gang, hvis alt går vel. Lover du det? Bliver det sådan en running joke, at hvad han aldrig kommer? Vi fik ikke lige tid til ham. Nej, ej, vi har også fået skaffet Marilyn P. Mann til et senere afsnit. Og prøv at høre, altså, det går vildt trøjser. Yes. Dårligdommerne. Dårligdommerne vender snart tilbage igen. Hvis du kunne lide det, du hørte, så er du velkommen til at gå ind på iTunes og give os en rating eller sågar en anmeldelse. Du kan også like vores Facebook-side, hvor du også meget gerne må komme med forslag til film, vi skal kaste os over i næste episode. Do you remember the time you woke up on my couch and complained about how everything smelled like a rotten vagina?